Kom med lygten. Er det det? Og rene glitter i spillende sol. Når lille forklar. Der er nogle turister, der er skidefulde. Kom så med lygten. Hvad sagde jeg? Var skidegæld. Jeg kan bare se, vi kan jo godt se. Nu skal vi bare være de grunkerne, de der er lidt. Synge dig, Norge, med dejlige land. Synge dig, Norge, med dejlige land. Ja, det kommer, Knud. Jeg vil ikke hjem til Grimstad. Hey, se der, der er lys. Ja, der har vi. Fan, den er tom. Jeg tænkte nok. Nogle skiderikker, de tager den sgu med hjem. Jeg vidste det ville gå galt. Shh. Også det. Hallo? Er det noe ekspedisjon her? Får man kjøpt et par tidsskrifter der? Bare rolig. Ja. Jeg vil ikke hjem til Grimstad. Ja, hold nå kjeften da, Knut. Ja, hvad skal det være? Morn. Er min venn Knut her. Han trenger til noen illustrerte tidsskrifter. Nå, ja, så gerne. Ja, vi har jo det for enhver smag. Også den dårlige, som man siger. Se her da, Knut. Jeg vil hjem til Grimstad.